Alle mennesker har en historie at fortælle. Og nogle af disse livshistorier kan du høre her i denne podcast, produceret af Christine Sølsten Engel Kofod. Velkommen til at lytte med. Vi er igen på besøg hos biolog Daniel Petersen i Hillerød for at høre hans livshistorie, og det er fjerde afsnit. Mit navn er Christine Sølsten Engel Kofod. Biolog, det er jo sådan, at du på et tidspunkt, så blev du jo landssekretær. Du kom fra at være i det lokale i København til lands, og så efterhånden så landede du på kontoret op i Hillerød. Men hvad lavede du egentlig derop? Altså, jeg fik jo opgaven med det at være landssekretær, og jeg slap ligesom ungdomsarbejdet og ungdomsrepræsentantskabet, selvom jeg sad med der i mange år efter, at jeg blev landssekretær. Men der kom jeg til at arbejde med mange ting, som havde med foreningslivet at gøre på landsplan. Jeg lavede mange dagsordner og lavede mange referater og sad med i rigtig mange udvalg og arbejdede meget med administrative ting, for det synes jeg var spændende. Jeg havde også en del forkyndelse, og også hvor jeg blev sendt ud på nogle steder, hvor man kunne være uenig om noget. Og det arbejdede jeg med at prøve at hjælpe mennesker, der rette sig. De både bevarede troen, men også bevarede et positivt forhold til LM. Og prøvede at få løst de konflikter, der var. Men jeg vil sige, at det, der var mest spændende i tiden som landsundersekretær, det var den meget planlægning. Også de år, vi gik ind i der, hvor det synes jeg er rigtig, rigtig spændende at arbejde med. Jeg synes i den grad, jeg kunne trives med det, og lægge til rette, og få et udvalg til at sige, det synes vi også, og så gjorde man det. Ja, og så det var det, jeg begyndte at arbejde med, og kom så også stadigvæk rundt på landsplan, og kom med ind i Luthers Missionsforenings landsstyre og delegeremøde, og var med der i forskellige opgaver, fik opgaver også der, naturligvis. Så det blev faktisk en del af mit, også af slutningen af mit arbejdsliv, hvor jeg arbejdede på den måde. Så ja, sådan var det. Ja, jeg kan huske på et tidspunkt, hvor jeg var på besøg hos jer i Rødovre. Og der blev der lavet lidt sjov med dig, fordi du havde været kaldt ned for at spise aftensmad, og da du havde spist en ært, så kunne du ikke mere. Nej, det kan godt være, men det, altså, jeg kan du godt lide ærter, det vil jeg lige slå fast. Men jeg tror, at mine tanker, de kunne ofte være, også når der var aftensmad, de kunne være helt andre steder. Altså, jeg husker en, nej, det er jo frygteligt, men jeg husker engang, jeg skulle blive bordbøn hjemme hos os, og der kom jeg til at sige, goddag, det er Bjørn Petersen. og der var jeg klar over, nu skulle vi vist tænke på noget andet, og så fik vi jo bedt bordbøn også. Men det var nok, fordi tankerne, de var i mange andre ting, altså. Og det var jo nogle sager, som var seje at arbejde med, og vanskelige, fordi det har med mennesker at gøre, og meget ofte med menneskers evighed at gøre, og vanskeligheder blandt mennesker. Og så, ja, så det var nok derfor. Ja, det er den, kan jeg ikke lige huske, men det har sikkert været sådan, at jeg glemte et eller andet, og så tænkte på noget andet. Det var faktisk sådan, at du gik op og lagde dig igen, og så dagen efter var du gul. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg fik simpelthen, hvad hedder sådan noget? Hepatitis. Leverbetændelse, ja, det var det, jeg fik. Ja, det er jo rigtigt. Det havde jeg faktisk ikke glemt, nu du siger det. Men det skyldes jo, at vi har været på ferie i Frankrig, og der havde jeg så drukket noget vand, jeg ikke skulle drikke, eller spist noget salat, jeg ikke skulle spise. Og jeg har fået fortalt, at når vi så kommer hjem, så kom jeg i gang med det arbejde, jeg skulle. Og det var faktisk vi kom hjem sidst på en uge, og så var jeg til landsstyremøde fredag og lørdag, og søndag sad jeg faktisk og forberedte mig hele dagen, og mandag rejste jeg på tiltmission. Og der sad jeg og dikterede også det referat, der var fredag og lørdag, per telefon til dem, der sad i Hillerød og skrev. Og på det tidspunkt, i den løbet af den uge, der fik jeg det, som jeg havde influenza. Jeg ignorerede det, fordi vi var kun to mand i tiltmission, og der var nok at gøre, men jeg blev godt nok syg. Og det tog faktisk
et års tid, før jeg helt kom over det. Men det var mærkeligt at opleve, altså, hvor kræfterne fuldstændig forsvandt. Jeg husker, jeg skulle prøve. Jeg troede ikke rigtig på det alligevel, så jeg gik ind og hentede bilen i carporten, og så skulle jeg lige prøve at løbe et par skridt. Det var ved at vildt, altså falde. Jeg husker en anden ting, at jeg var sygemeldt. Jeg sad og læste, og jeg faldt i søvn, jo. Når jeg vågnede om morgenen, så mine arme, de var simpelthen så, som jeg havde klippet hæk hele natten. Men det havde jeg jo ikke. Det var mærkeligt med den træthed. Men det fortog sig, og jeg kom jo igennem det også, altså. Men det havde jeg faktisk ikke glemt, det med ærten også. Men det der var sådan dit hovedarbejde, nej, det ved jeg ikke. Du havde mange forskellige ting, du skulle, men du er blevet kaldt LM's fejeskål. Hvorfor det? Ja, det var jo i al gemytlighed, at der var min chef, det var Jens Ole Christensen, som generalsekretær, der kaldte mig det. Og det hænger nok lidt sammen med, at jeg ofte blev sendt afsted på nogle opgaver, der skulle faktisk noget op, der var røget på gulvet. Og så måtte jeg prøve at tage mig af det. Der er mange ting, når der er mennesker. Og jeg vil sige, at der var også mange ting, som gjorde, at det kan man ikke bare sende til en bestyrelse eller sende videre, fordi det er jo ofte nogle dybt personlige ting. Og faktisk har jeg i mange samtaler med mennesker, også med nogle modstandere, truffet en afgørelse. Og så har jeg sagt, sådan bliver det. Og du må gøre sådan og sådan, og du skal holde op med det og det. Og hvis I er utilfreds med det, jeg nu skriver, og vi har besluttet, så må I bare klage til landsstyrelsen eller til generalsekretæren. Og så vil jeg fortælle dem den version af historien, jeg har fortalt her. Og så må vi se, hvad der sker. Men I skal være klar over, at det er min mening helt klart. Og det har jeg måttet gøre rigtig, rigtig mange tilfælde. Og jeg tror faktisk, der er mange, der er blevet hjulpet i det. Men jeg tror også, der er blevet mange, der er blevet vrede i det. Det tror jeg på. Men det må man leve med. Hvis man går ind i konflikter, så som Jens Ole engang sagde til mig, Jens Ole Christensen, han sagde, når man slås med en skorstensfejr, så får man sorte hænder. Det er altså, og når man er ude i problemer, så får man sorte hænder, altså. Sådan er det bare. Men det gik vel noget ind på dig, nogle af konflikterne i hvert fald? Ja, det vil jeg gerne sige, altså. Jeg vil sige, det begyndte jo egentlig meget i den tid, hvor vi boede i København. Og der begyndte det med, at der var mange mennesker, der havde ægteskabsproblemer. Og det arbejdede jeg en del med, mens jeg stadigvæk var ansat og inde i København. Og ja, også faktisk efter jeg var landssekretær, hvor vi jo boede i Rødovre i mange år. Og der jeg var sådan på en eller anden måde tilknyttet afdelingen, selvom jeg ikke havde nogle opgaver i min arbejdsbeskrivelse der. Men i København, der oplevede jeg jo, jeg oplevede nogle grimme ting omkring ægteskaberne, også hvor jeg måtte ind og, ja, også sige nogle der ting til mennesker, og prøve at forlige dem. Og det, jeg vil sige, der var jo nogle gange, Gud lod det lykkes, altså, hvor der blev reddet ægteskabet, det er jo så godt at tænke på bagefter. Der var også andre gange, hvor det bare ikke kunne lade sig gøre, fordi tingene var smadret så meget i forvejen, så det gik bare ikke mere. Men jeg husker blandt andet, og det var ude på Kirkegårdsvej, at vi oplevede et år, hvor der var nogle ægtepar, flere ægtepar, unge ægtepar, der blev skilt. Og jeg husker specielt, hvor jeg var ude og prædike på Kirkegårdsvej, og der kommer en hen til mig, der var lidt ældre end dem, der var blevet skilt. Og hun står og græder og siger, hvad gør vi med de ægteskaber, der går i tur? Og der fik vi jo lavet ægteskabskursus. Og det synes jeg, det var faktisk meget, meget spændende. Også fordi det gjorde så, at man et eller andet sted i mit eget sind fik jeg systematiseret mange af de ting, som kunne være konflikter i ægteskab. Og jeg synes, at jeg tror, det blev til velsignelse for nogen. Der har jo været skilsmisser mange gange sidenhen også. Men det, jeg tror, at der var nogle ting, der blev sat på plads for mennesker. Vi havde det i Nansensgade, hvor der var sådan tre ægtepar, der tog på skift ind, eller vi var der alle sammen i de, jeg ved ikke, hvor mange lektioner der var, men det var rigtig godt at være med til, og jeg tror, der blev sat nogle ting på plads for nogen, og andre fik en aha-oplevelse. Altså, blandt andet sådan en banalitet, som man i sit ægteskabsløfte siger, jeg vil.
Jeg vil elske jer. Kan man det? Ja, det kan man, for man sætter sin vilje ind på det. Jeg vil elske jer. Det tror jeg, mange opdagede, at det er ikke bare følelserne, der skal styre her. Det er også sådan nogle helt almindelige, banale ting, som man siger i ægteskabsløftet. Så ja, det var det, men det var der, mange af konflikterne begyndte. Men sidenhen, så blev det jo konflikter på mange måder. Altså mennesker, der gik fejl af hverandre. Og jeg vil sige jo, altså 75% af de konflikter, jeg har gået ind i, det er jo så kommunikation. Så får man sagt noget, man ikke burde have sagt. Og så, ja, så man kan få løst op for det, og det er jo så befriende dejligt at opleve, at mennesker kan række hver anden hånd og siger, nu tilgiver vi hinanden, og så kører vi videre. Det er, så, det er jo simpelthen det er vitaminer i livet, det vil jeg bare sige. Altså. Så ja, men det har jeg oplevet faktisk mange gange at blive sat til af forskellige og i forskellige situationer. Så ja. Når du nu taler om problemer i ægteskabet, så er det kristne familier. Ja, men det kan også være andre familier, altså. For der, det vil jeg sige, det blev jo ikke bare være familier, der kom i Luthers mission. Der har jeg så oplevet naturligvis at snakke med nogen. Men det var også familier, som ikke havde en tilknytning til Luthers mission, som havde vanskeligheder. Og dem har jeg prøvet at tale med, prøvet at guide. Altså, og som regel har jeg så siddet med en af gangen, altså, men en ægtefælle ad gangen og sådan noget, og prøvet at få dem til at få en dialog i gang og sådan noget. Det har været også, det har været opslidende, men der er simpelthen, altså ved du hvad, Christine, man bliver så glad, når tingene så kommer til at lykkes. Altså det løfter så meget, altså så godt. Og nogle af dem kan jeg så stadigvæk møde som ægtepar, og der kan jeg blive helt høj. Det synes jeg. Der var altså noget, der var værd at arbejde for. Men var du så med til at udarbejde det der materiale, som man nu bruger til ægteskabskurser? Altså hvor det er både før man bliver gift og en enkelt gang efter? Nej, det har jeg ikke haft med at gøre. Men jeg har været i gang med før ægteskabsundervisning. Det har jeg haft. Og jeg har prøvet at sætte nogle andre i gang med det. Men det strukturerede arbejde, man har, og det materiale, man har i dag, det, jeg kender det ikke engang, så jeg kan sådan rigtig referere til det. Men jeg har jo oplevet og ser igen og igen, at folk er glade for det. Så jeg tror, det er godt, at man virkelig får taget fat om det, som ellers kunne være tabu, og man tror, det altid går af sig selv. For det går ikke altid selv godt, i hvert fald. Men en ting var konflikter i hjemmet, men du har også været med til at løse konflikter på andre planer. Ja. Altså, det er, jeg har faktisk brugt meget tid på det, på måske, jeg ved ikke, altså mennesker, der kom i clinch med hinanden, og det må jeg sådan prøve at sætte mig sammen med, og prøve at se, om man kunne finde en løsning, og finde en forståelse, og ikke mindst komme derhen, hvor man tilgiver hinanden, for kan man komme dertil, så kommer man så langt. Og det synes jeg har gjort. Jeg har haft mange opgaver med også konflikter, hvor nogen bliver vrede på hinanden, for der bliver sagt noget, der ikke skulle være sagt, eller man fik misforstået det. Og det kan jo sådan være en konflikt, som i Luthers mission mellem en prædikant og en kredsstyrelse, eller en kredsformand. Og det kunne være internt i en bestyrelse, hvor man simpelthen var vrede på hinanden. Og det er svært at være vrede på hinanden, så få noget godt ud af bestyrelsesarbejde. Der må man prøve at få løsnet op for det, og det er klart, at de konflikter, dem løber man på, fordi vi er mennesker, og vi er syndere. Og derfor så, ja, det er der så utroligt godt, vi lever i syndsforladelsens rige, og det skal man hjælpe hverandre hen i. Og den virkelighed, at man også kan få sagt undskyld og tilgive mig, og så glemme. Det kan godt være, at man ikke kan glemme, som Gud glemmer, for Gud er helt suveræn til det der. Han husker ikke på vores synder, når vi har bedt om tilgivelse. Men det er det også at kunne være sammen i samme stue og i samme opgave igen fortsat, selvom man så ser forskelligt på noget og er uenige. Ja, men de der ting, medarbejderkonflikter og alverdens ting, det har jeg haft en del at gøre med i tidens løb. Og ja. Jeg skal lige høre, når det nu kan være en del konflikter, for eksempel i bestyrelser, har det så måske også lidt at gøre med, at der er mange høvdinge? Ja,
Det er typisk mange steder, der er mange høvde, ikke så mange indianere. men det, jeg tror der har noget, der er jo mange, det er jo almindeligt menneskeligt. Altså man selv i artistisk forening kan man godt være uenig i bestyrelsen, det tror jeg på. Alle vegne kan man. I Venstrepartiet, altså det politiske parti Venstre, der kan man også lige spore, der kan være lidt uenighed. Og som linje og meget andet, altså. Man må få det talt igennem, så også i en missionsforening, hvor vi dog har nogle kæmpe fælles grundlag, hvor vi tror, at Bibelen er Guds ord, og vi tror på en evangelisk Luthers tolkning af Bibelen, ja, så er der noget at holde fast i, virkelig for at kunne også blive enige om mange ting. Men det er, altså, og så må jeg bare sige jo, jeg kender også den syndige natur i mig selv, og den syndige natur, den kan få ødelagt så meget, hvis man ikke kan forstyrre den, og er for stolt til ikke at ville sige undskyld, eller bede om tilgivelse. Men der tænker jeg tit på, at der har vi jo Bibelen som en meget realistisk bog, fordi den fejrer jo ikke sådan ting ind under gulvtæppet. Altså er der konflikter i familien, så er det, ja, det er jo helt fra Kain og Abel, og så er der hele Jakobs familie, hvor nogle børn bliver foretrukket, og nogle gør ikke, og nogle af ægtefællerne bliver foretrukket. Nu havde han flere damer. Men også hele konflikten i Davids familie, det var jo vildt, hvad det var. Altså det er jo den ene krimi efter den anden. Det, vi skal være helt realistiske her jo. Det hedder jo, og det bliver en aha-oplevelse, da jeg kom til at læse det. Stræb efter at bevare åndens enhed i fredens bånd. Det er et ord til mig. Og med jeg der, hvor jeg er, skal stræbe efter, at det vil sige sætte mange kræfter ind på det, at bevare åndens enhed i fredens bånd. Det er Efeserbrevet, det fjerde kapitel. Og det er jo, og man kan jo se også det, du siger, det der med det realistiske. Tænk på, hvad der skrives i Apostlenes Gerninger om de første kristne. Ja, der gik jo ikke lang tid før den der idé med det fælles økonomi, den havde slået helt fejl, for så måtte man lave en indsamling til dem. Og det synes jeg, det er jo, selvfølgelig skal vi gøre det, hjælpe dem, som er i nød. Men det andet også er, at der var jo også konflikter der, og der var løgnhistorier, og det kommer frem. Det kommer frem, og ja, det synes jeg, det er derfor, det er bare en lille del af det, der gør, at jeg tror, at Bibelen er troværdig. Det er ikke skønmaleri, at man laver personer her. Det må jeg sige. Nej, jeg synes, det er fantastisk, at netop det, at der ikke sådan, altså det er ikke en reklamebog, det er det bare ikke. Bjørn, når du nu har haft en del af alle de der konflikter, som af en eller anden mærkværdig årsag lander på dit bord, når du er på arbejde oppe i Hillerød. Dengang du var det, nu er du pensioneret. Men går du ind i noget terapi med dem, eller hvad gør du egentlig, når de kontakter dig? Altså, jeg har nu, når jeg tænker efter, så har jeg faktisk med nogle få sager, har jeg gået i terapi. Det vil sige, jeg har spurgt folk, som har haft stand på det, og bedt om et råd. Og jeg har haft nogle gode folk til det. Altså blandt andet en ven, Hans Kofod Nielsen. Maja, det var en ægteskabssag. Og jeg kunne simpelthen ikke. Jeg kunne finde en løsning. Og så sagde jeg, jeg har brug for en time. Og du må have en mellemtime i stedet. Jeg vil ikke betale for det. Jeg vil have en mellemtime. Og der sad jeg og talte i 50 minutter. Fortalte, hvad jeg oplevede, hvad jeg sad med. Og så sagde jeg, hvad er så løsningen? Og så viste eksperten sig så. Og så sagde han, det er løsningen. Og så viste mig, at der var en dør, jeg slet ikke havde tænkt på, der var. Og det er jo stærkt. Men de allerfleste tilfælde, der har jeg ikke gået den vej. Også fordi jeg inde i de situationer, jeg sidder med, jeg har haft en, ja, det kan lyde så fromt, men jeg har haft en bog, der hedder noget med sandhed og løgn, og noget med ærlighed og oprigtighed, noget med tilgivelse og bede om forladelse. Og de der ting, og det har haft større betydning for mig end at lave terapi, og det er der, jeg gerne vil have ført mennesker hen, så man får gjort op, så man får tilgivet hinanden, og så kommer vi videre. Man kommer måske ikke på ferie sammen, men man kan lære at leve sammen, og det er det, der handler om for mange rundt omkring, når man sidder i en kredsstyrelse og være stjerneuenige, og nogen synes, og andre synes, og alt det der, eller hvad det nu kan være af konflikter. Så
Men som sagt har jeg altså i en tilfælde, der har jeg henvendt mig, eller det er måske også flere, det kan jeg ikke sådan lige komme i tanke om. Men ellers har jeg prøvet at skabe for livet, altså. Og jeg vil også sige jo, at mange af de sager, for man kunne så sige, jeg kunne bare lade dem køre videre til den bestyrelse, jeg nu sad sammen med i landstyrelsen, eller til en afdelingsstyrelse, en kredsstyrelse, og så lade dem ordne det. Men mange sager, de er personfølsomme. Og de er næsten, og det er jo, fordi de ligger på kanten af konflikt og sjælesorg. Altså, de ligger der og vipper et eller andet sted. Og det synes jeg, det er tosset svært at bare sige, sådan er det. Altså, når jeg også går ind for at prøve at give en løsning på det. Og det har så ført til, at jeg som tid har bare sagt, sådan skal det være, og sådan bliver det. Og hvis du er uenig, så må du henvende sig til min chef, og jeg er parat til at, men jeg vil sige det, jeg har sagt her og nu, og så er der faktisk ikke nogen, der henvender sig, så vidt jeg ved. For jeg har aldrig hørt noget til mange af de sager, altså. Når du bliver præsenteret for sådan en konflikt, hvordan reagerer du selv på det? Ja, altså, jeg ærger mig jo, for jeg synes, der er så meget skrut, man bruger på det. Men jeg kan, altså alt efter konfliktens karakter, men jeg kan blive meget, meget vred. Så råber du op? Nej, det gør jeg så ikke lige. Men jeg tror godt, jeg kan styre også det, jeg bliver meget vred. Det er ikke så ofte, det eksploderer. Men jeg bliver meget målrettet i det, altså, for det kan simpelthen ikke være rigtigt, at synden og syndens følger skal ødelægge så meget for mennesker. Og mennesker kan i den grad komme i klemme, og man kan smadre menneskers liv. Det kan ikke være rigtigt. Vi må sætte en stopper for det, eller vi må prøve at hjælpe de mennesker. Det er sådan nogle tanker, der kommer i mit sind. Og jeg tænker ikke mindst på for Guds rige skyld. Altså, hvor er der dog meget ødelagt på grund af mennesker, der kom galt af sted og fik sagt noget og gjort noget, man ikke skulle have gjort. Og det er jo ikke tålet ud. Tænk, om det går ud over menneskers evighed også, altså. Det er sådan nogle ting, jeg tænker. Altså, Birger, når du har fået sådan en sag præsenteret på dit bord, så har du været sådan meget løsningsorienteret. Men har der været noget, der ligesom har gået lidt mere ind på dig, som godt kunne knække dig lidt? Ja, det har der faktisk været. Og fordi når man går ind i konfliktsituationer og går ind i vanskelige ting med mennesker, så møder man også virkelig, virkelig ulykkelige mennesker. Og det kan godt gøre et voldsomt indtryk på mig. Altså i den forstand af, jamen, jeg skulle være en sten, hvis jeg ikke blev berørt af det, altså simpelthen. Og det er jeg ikke lige sådan skruet sammen. Så nogle gange har jeg, der har været nogle nætter, hvor jeg sover meget lidt. Det kan jeg godt sige. Men som regel er det jo så gået med at komme hen og finde en løsning på problemet, for det vil jeg gerne. Men der er andre gange også, hvor der har simpelthen taget fuldstændig over det. Jeg havde en depression på et tidspunkt, hvor der var nogle ting, og det tog simpelthen over og tog al min glæde og al min frimodighed. Ikke i forhold til Gud, for han, det var ikke ham, der forandrede sig. Det var mig, og det var jeg klar over. Det var nogle af de der ting, som triggede mig i den grad, så jeg ligesom ikke kunne komme fri af det. Så var der nogen, det var faktisk Birgit, der hjalp mig til at forstå, hvor jeg var henne. Og så gik jeg til læge og fik en sygemelding og kom ud af det. Og jeg fik bare noget medicin. Han mente også, der havde noget at gøre med min alder og så videre. Det tror jeg også gerne på. Men altså, sådan er det. Men jeg er kommet godt igennem det, og jeg har ikke synes mærket noget til det siden, så jeg kan ikke sommetider løbe ind i stedet. Ja, det gjorde jeg faktisk her i foråret en gang, hvor det, ej, der var nogle ting, der var så dumme, jeg ikke kunne gøre noget ved. Og der kunne jeg godt mærke, at det var rigtig dumt og grimt. Men det er jeg ligesom kommet over igen. Jeg tror også, Gud giver mig lidt kræfter til det. Og så, sådan er det. Men den læge, du henvendte sig til, var han ekspert i det her? Nej, men han var dygtig. Han var en menneskekender. Ja, han sagde til mig, fortæl mig, hvad du laver. Og jeg sad der, og jeg sagde, jeg er så trist og deprimeret og så videre. Jeg har en depression, tror jeg. Nå, så fortæl mig, hvad du laver. Og det gjorde jeg så. Og så siger han til mig, nå, hvis det er noget med Gud, så skal du henvende dig et andet sted. Så skal du henvende dig til præsten. For det har jeg ikke forstand på. Det synes jeg, det var meget befriende. Og jeg sagde så til ham, nej, der er ikke noget med Gud at gøre. For det er ikke ham, der forandrer sig, det er mig. Og så tog vi ellers fat og tog en hel masse eksempler og situationer op,
hvor han så landede med at give mig noget citalopram, meget, meget lidt, og det løftede mig fuldstændig ud af det. Så det, han var en dygtig læge. Han lever før, ikke stadigvæk ikke længere, men han lever ikke længere, men han var en dygtig læge. Han satte jeg meget pris på. Vi var jævnaldrende, og han forstod sådan en gammel mand som mig, der var 60 år dengang. Men han mente ikke, at han havde guddommelig visdom. Nej, men jeg synes, det er så klart og rigtigt, det er ham. Altså, nå, du er sådan en kristen, og ja, hvis det er noget med Gud, så skal du være inde ved det andet sted. Ja, det er meget godt at vide og kende sine begrænsninger. Biver, du har jo sluttet din ansættelse i LM og er nu pensionist. Men kan du sige noget om, hvad der har været din glæde i arbejdet? Ja, altså den store glæde i arbejdet, det er jo at opleve, når et menneske kommer til tro. Det er jo simpelthen i den grad, altså, hvor det kan løfte en, altså, og man på en eller anden måde, hvor Gud bag ens ryg som en tid arbejder, og så man siger, jamen hvad er det der lige, der sker? Og så er der nogen, der er kommet til tro på Jesus. Det er simpelthen noget, det er det bedste, der kan ske i det arbejde, jeg har haft. Og det, sådan er det jo stadigvæk som for pensionisten også, altså, det vil jeg bare sige. Og jeg husker helt tilbage fra min ungdomssekretærtid til begyndelsen, hvor jeg rejste på lejre. Vi var på en lejre engang, hvor jeg, jamen, der var mange, mange, der kom til tro. Der var vækkelse. Jeg tænker tilbage på det med så stor glæde og så stor taknemmelighed til Gud. Og så mødte jeg nogle af de der folk. Jeg mødte en her for ikke så længe siden, og han var en af dem. Og det er sådan et liv, der er kommet til livet med Jesus. Der har han måske også gjort, det ved jeg jo ikke. Men der kom han til tro, og ja, det har været rigtig, rigtig godt at tænke tilbage på. Og det er stadigvæk, altså, når man kan tænke, at man kan hjælpe et menneske til det bedste af alt, og det er tro på Jesus. Tror du, det er blevet sværere for mennesker i dag at komme til tro, end det har været før? Nej, jeg tror, at viden omkring Gud, den er mindre. Det tror jeg på. Men jeg vil også godt sige, at Gud Helligånden er den samme. Og det er ham, der klarer det der. Og jeg tror, vi kan sådan komme til at tænke, at mennesker er mere værdige, end de har været engang. Det er jeg ikke helt sikker på. Altså, det er nogle andre ting, der optager mennesker. Men i sidste ende, hvis Gud og Helligånden tager fat, jamen så tror jeg også, at mennesker i dag, som lever et værste liv, de kan komme til tro. Og det beder vi om. Det beder vi om vores naboer her, at de er nogle dejlige mennesker. Ja, at de simpelthen må komme til tro på Jesus. Så må han styre med det. Så kunne jeg godt lige tænke mig at spørge, fordi nu er børnene jo voksne, og I har fået svigerbørn og børnebørn og oldebørn. Hvor stor er jeres familie blevet? Ja, nu skal jeg til at tænke mig om jo. Altså, jeg har ikke lige tallet, men vi har jo to børn selv, og vi har 7 børnebørn, og en del af dem er gift, og vi har 3 oldebørn. Så vi bliver en temmelig flok, når vi alle sammen er sammen. Sidst vi var sammen, det var til en rund fødselsdag, hvor vi spiste et sted, og så kørte vi hjem og drak kaffe. Ja, det er noget utroligt festligt, altså. Og hvor er, altså, børnebørn, det er en stor glæde, men oldebørnene, det er ikke mindre, det kan jeg helt så sige. Altså. Nej, det er jo fantastisk. Men så skal jeg lige høre, fordi I har jo også haft sådan en lidt, jeg ved ikke, om man kan kalde det svær tid, men Birgit, din hustru, hun er jo ikke rask. Nej, altså det er jo mange år siden, at Birgit fik diagnosen med sklerose. Og det præger jo Birgits liv, og det præger vores liv i dag. Jeg synes på en eller anden måde, vi er fuldstændig klar over, at det er sådan, og Birgit har gangbesvær og besvær også med andre ting, fordi det er sklerosen, det bringer med sig. Men midt i det, så synes jeg også, man kan sige, for det er også en del af billedet, at vi har det godt. Og vi tror, at Gud er god. Det tror vi på, og han hjælper os og velsigner os, også i den her situation. Og så beder vi faktisk dagligt om, at det må blive bedre for Birgit. Det gør vi. Og det tror jeg, at Jesus han har tålmodighed til. Det kan være, at der er en røvet inden, så det kommer til at gå bedre. For det kunne vi sådan ønske. Det var godt for os, om det skete. Men vi har det godt, og er glade her som pensionister. Men det siger jo også noget om, at selvom man er kristen, så er man jo ikke uden problemer, uden trængsler. Der var en meget grim ulykke på Øresundsbroen. Ja, det var, vi havde vores næste generation i familien afsted, og vores børnebørn, der kom virkelig, virkelig galt afsted der. Lykkeligvis er de tilsyneladende kommet igen der alle sammen. I hvert fald så langt vi kan se,
Fysisk er de der på vej ud af det, helt ud af det. Og mentalt, det kan godt være, der sidder noget tilbage. Det er svært at sige. Men det var et under. Det var simpelthen et under, at Gud bevarede dem der. Og det var en februardag, hvor de kørte på Øresundsbroen, hvor der var kødannelse, men også en meget lavstående sol, og der kørte så en bil op bag i dem, som blev blændet af solen. Og ja, der kunne de godt, det kunne være fem begravelser, vi skulle være til, lige så godt som det kunne være, at vi har dem alle sammen i dag. Så det er vi sagt nemlig for, og glade for, og ja, Gud sagt nemlig for. Det skete i 2017, ja, så det er jo nogle år siden. Ja. Og det var jo, de var på vej på skiferie. Hvor mange var de, der kom til skade? Jamen, det var vores svigersøn, der kørte bilen, og det var deres bil, og så havde de lagt et sæde ned, så der skine kunne ligge sådan frem i bilen. Og så sad de to på førersæderne, altså foran, og to i midten, og så en bagerst. Så de var fem i bilen. Og specielt ham, der sad bagerst i bilen, hvis han havde siddet i den anden side, altså, ja, så var han nok blevet slået ihjel. Det er så sandsynligt, fordi man så bilen, og så, hvor den var blevet ramt, og så, hvad der var sket, og ja, så ville man tro det. Og, men der har nok været en engel, det tænker jeg. Det tænker jeg, eller måske to, for der var fart på det også. Altså. I hvert fald så er vi så taknemmelige for, vi siger det som tider. Vi siger det som tider til dem også. Hold op, jeg er alle sammen. Så det er. Ja, for det var noget med, der skete noget med hans nakke. Han brækkede faktisk noget i nakken, altså, og gik med et støtte til sit hoved igennem lang, lang tid, og ja, der skete mange ting i det der, men han er tilsyneladende kommet så fint igen der, og klarer sig også godt i gymnasiet, sådan, og er for et kolossalt musikalsk, og bruger en masse tid på det. Så vi glæder os rigtig over ham og de andre, at de kom godt igennem de der ting. Altså, jeg kan jo godt huske, dengang der var mange, der kom med i KFS, og der var sådan, i hvert fald i Aarhus, var der nok en vækkelse. Du har vel også oplevet vækkelse? Ja, der har jeg faktisk oplevet nogle gange. Jeg har også hørt om det andre steder, hvor jeg jo ikke selv var med, men jeg har oplevet det blandt andet på nogle af de ungdomslejre helt til begyndelse med, hvor der var en stor flok, der gik ind i Guds rige. Og det var så underligt at se, altså, fordi hvad var det, der gjorde det? Jamen, hvad skete der? Og det er næsten ikke til at forstå, men det skete næsten også lidt bag ryggen på en, altså, fordi jamen, jeg tror, Gud brugte nogle smuler, og så jeg så spurgte mennesker, hvordan kommer jeg til tro? Og så fik de et svar, og de kom til tro. og det synes jeg, det har, altså der har været noget af det, som jeg kan tænke tilbage på en lang, lang tjeneste i missionen. Det har været godt. Jeg har også oplevet det, så sidder der et menneske, ja, altså pigen, der sidder til et børnemøde et sted, hvor der ingen børnekreds var, og så fortæller vi om, hvad Jesus har gjort, og den der tror på ham, bliver frelst. Og så siger pigen der, jeg tror på Jesus. Og jeg tænkte, hvad siger du? Men det, hold op. Nå ja, men der skete også noget. Jeg ved ikke, hvordan det er gået hende. Men det er jo så, altså de der, og jeg synes også, vi har oplevet nogle andre ting, altså med mennesker, som vi slet ikke havde troet, at de ville vende sig til Gud, og så gør det der alligevel, altså. Ja. En nabo, vi har bedt meget, meget for i mange år. Han havde aldrig interesseret sig for kristendom. Og alligevel, så, ja, synes du, det er svært at tro, at Jesus vil være din frelser? Nej, svarer han så. Så siger jeg, jamen altså, det er jo det, der handler om. Det er det, der handler om. Han bliver den, der gælder for mig, når jeg står for Gud. Og det, altså, jeg tror, vi skal kan få lov til at vende store ting af Gud. Det tror jeg. Jeg ved ikke, om vi kommer til at opleve de der store folkevækkelser, som man havde også, da Indre Mission og Luthersk Mission begyndte. Det ved jeg ikke. Altså, det kan godt være. Det er ikke normalt heller i kirkelivet og i Guds rige. Men alligevel, altså, mennesker søger efter noget, og tænk, om vi kunne få forkyndt ind der. Jesus er svaret.
Og jeg vil jo sige, at for mig at se, så tror jeg ikke, at mennesker er mere værdslige i dag, end de var tidligere. Der er noget meget mindre bibelkundskab, men Guds Hellige Ånd er den samme. Og han kan gøre det, så mennesker søger Gud. Så vi beder om, at nogen vil komme til tro. Det gør vi. Og vi beder om, at vi må blive flere af os, der hvor vi hører til i den menighed, vi har. Det gør vi jo. Fordi, og vi beder om, at Gud også vil bruge vores missionærer, vores ansatte i Luthers mission, så nye mennesker kommer til tro på Jesus. For det er det, det handler om. Altså. Det er ham, det handler om. Det er ham, der skal ære. Det er ham, der skal højere for os. Tror du, at den manglende vækkelse i øjeblikket er et udtryk for, at vi mangler de der strikkedamer? Jeg synes, jeg ved ikke, om man behøver strikke for at bede, men jeg forstår godt, hvad du spørger om her. Og altså, det der med at komme til bedemøde, det er jo ikke sjældent et tilløbsstykke. Men jeg tror, at det er der, tingene sker. Altså, ja, det er mærkeligt at tænke på. For 5 år siden, eller 8 år siden, der, eller det er måske 10 år siden, der herhenne i den missionsforening, vi kommer i, eller herhenne i LM Ullerød, der havde sat vi os for, ja, det vil vi i hvert fald for os, nu beder vi om, vi må blive nogle flere. Og det bad vi Gud om. Og så kom de jo. De havde så lige et andet hårfarve, end vi har. Og de havde også lidt andet sprog. Men det var flygtninge, de var. Og nogle af dem, ja, dem tror jeg, vi fik lov til at hjælpe til tro. Nogle af de børn fik vi døbt. Og det er jo en... Altså, jeg tænkte på, altså, det er jo... Hold da op, mand. Det er jo kirkehistorie, det. Altså, men det, vi tænker ikke så meget på det. Og nu er de så sendt til en anden sted i landet. Men Gud gjorde noget der. Også igen. Ja, de var der bare. Vi havde ikke lige forestillet os, at de skulle... Vi troede, de skulle have noget sådan pærdansk eller sådan noget. Men de... Nogle af dem havde aldrig set en bibel før. Kendte de bibelske beretninger, fordi jeg havde fået dem fortalt, og vi fik givet dem en bibel. Det er da fantastisk. Og for det ikke skal være liv, så nogle af dem, de sidder så og taler med deres familier i Iran. De er kurdere, der er flygtet derfra. Kurderne, det er nogle af dem er kristne. Og så sidder han, jeg mødte ham forleden dag, eller for det er måske et år siden, eller sådan noget alligevel, efterhånden. Men så spørger han mig, du Bjørn, der var nogle af mine, de gamle i vores familie, der bad til David. Hvorfor beder man til David, spurgte han mig. Så siger han, nej, det skal du sige til dem. Den går ikke. Det skal bede til Jesus, for det er ham, der handler om. Men så slår det mig, jamen, det var jo de vise mænd, der kom med evangeliet den vej på. Og de kom jo til Davids sted. Den historie er jo gået, og så beder man til David. Davids sted. Nej, det er Jesus, der handler om. Men det kan altså også en kontakt, og det fik han så sagt til dem, næste gang de var i forbindelse med og sad og kiggede på en anden på en skærm. Så det, ja, Gud gør store ting, også i vores tid, Christine. Bjørn, har du en hilsen til lytterne her til sidst? Jeg vil gerne citere et vers. Jeg kunne citere et bibelvers, det kunne jeg jo nok gøre nogle stykker. Men det er sangen, min Jesus lad mit hjerte få en sådan smag på dig, at nat og dag du værer mod min trøst i vindelig altså. Hele den sag, min Jesus, lad mit hjerte få en sådan smag på dig. Der ønsker jeg at leve, der ønsker jeg at blive bevaret, og jeg kunne ønske for alle, der hørte med her, at de fik den smag fra Jesus, for det er godt at høre om til. Ja, vi vil nu slutte livshistorien med Bjørn Daniel Petersen, og det blev så til 4.